Jeg kan lige gå ind og tjekke det ind på YouTube selv, om man kan se det. Der står den der ready. Live starting. Live starting. Det står der. Live, så er vi live. Kraftedeme vi live. Woop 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 woop. Det er dreng i røv. Det er dreng i røv. Og så kommer du ind og vælger 50 versus 50. Yes, sir. Yes, honey, yes. Sådan der. Man kan også høre dig. Også... Ja, det finder jeg. Man kan egentlig også sige, det er også rigtigt nok, at det min far siger med, at han lærer ikke så meget ved bare sådan at løbe bag os, og vi tager våben foran ham og dræber folk foran ham også. Nej, nej, han skal spille noget solo. Ja. Det er kun sådan, man bliver pro ligesom os. Yeah, boy. Jeg kan huske, da Dewey også, han hvad hedder det, han har spillet i en uge, og jeg kommer ind første dag, jeg spiller. Ja. Der fortæller jeg ham en ny ting om spillet, første gang, jeg har prøvet det. Okay, hvad var det? Det var det der med, at han vidste ikke ind i sit inventory med de der bullets, at der var forskellige bullets til hver våben. Nej. Jo. Grineren. Jeg bedt ham sådan droppe nogle bullet til mig, så han sådan lidt. Hvad for nogen? Hvad for nogen? Hvad for nogen skal du bruge, min dreng? I got the ecstasy, I got the fantasy. The ecstasy, the fantasy. Og maybe you need the pills. Åh, der synes jeg lækker lige nu, men jeg skal lige ændre min opløsning. Bare rolig, du er ikke den eneste. Er vi på bussen? Hvad siger vi? Fats and feels? Ja, jeg skal bare lige ændre min opløsning hurtigt, fordi det er så lækkert alt for meget til at kunne spille. You jump nu. Okay. Så er det også bare irriterende at spille nu, fordi det er så dårlig opløsning, men jeg plejer at spille fuld HD. Ja. Vi tager juletræet begge to. Det store juletræ. Juletræet, der er altid kister i juletræet. Det her? Ja. Det så rundt om. Okay, jeg tror faktisk ikke, der var andre, der ville med os hernede. Jo, der var en. Oh shit, der skønt op for en kist. Er han teammate? Nej. Jeg angreb ham. Giv mig lige våben. Jeg har ikke noget. Jeg skal også SMG kills. Jeg hørte, der var en kist lige herinde. Jeg skal også SMG kills. Hvis der er en SMG, så vil jeg have den. Oh shit, der er en, der skyder efter mig. Hvorhen? Til vores sydøst. Hvad var der i den? Sydøst? Hvor fanden er det? Det er derhenne. Der var en, der skyder efter mig. Ja, jeg ser ham. Nej, der er også en i huset. Der er to i huset. Der er en lille laden. Den ene er nok. Den anden jagter dig. Så er jeg fuck af. For du får grimt til mig, og du lugter lidt af tis nu. La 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 la. Hallo, kom herover og hjælp mig, for jeg har kun 13 skud tilbage derinde. Jeg kommer. Okay, der var også lige en foran mig. Jeg har lige fået 2 kunstner. Der har jeg også. Har du dræbt ham? Ja. Nej, vi mangler stadig en herhenne. Men jeg kan ikke finde ham, og jeg tør ikke løbe derinde alene. Og ham jeg... Au! Han skyder, han skulle på mig. Hvor henne? Jeg har ikke flere skud! Og jeg er knocked. Ja, det er han, hvor han bygger. Nak ham, før du hjælper mig. Ellers så får vores marker til at hjælpe mig, mens du går over og nakker ham. Og shit, der er flere. Bare nak ham der, han er svært. Jeg kan ikke finde ham. Okay, der er to bag dig.
Jeg er nede. Nederen, mand. Og jeg prøver at se ham der, vi møder, mand. Han løber bare, han stikker bare af. Ja. Ja, jeg er herhenne, ikke også? Kom og hjælp. Kom så, skyd mig nu. Kom nu. Dræb mig. Sådan, så vi kan komme ud og komme ind i en ny. Nå, jeg fik der en SMG med elimination. Jeg fik 0. Jeg fik så 2 med min AK. Ja, tak. Endelig, mand. 6 pk. Sådan der, så skal jeg bare have en SMG. Ej, man, jeg skulle bare have taget en SMG der, mand. Så skulle jeg få lavet begge mine kills med SMG'en. Åh, man. Jeg er faktisk på arbejde lige nu. Er det ikke lidt noget, jeg tænker på? Er du det? Ja. Hvordan det? Det... YouTube. Livestream, jeg laver videoer og sådan noget. Okay, klasse. Nu skal vi danse. Er I klar? Juhu! Okay, mosh til mig. Oh yes. Og vi gør ligesom vi plejer. Jeg tager 3, du tager hus. Yes. Hop. Hej. Nogen landet her? Nej. Der er 2, der prøver på at tage mit træ. Og der er 3 kister herhenne i dag. Der er 2 kister her. Jeg fik mig det som... Oh shit, man. Vi vender din idiot. Ja, men jeg fik der begge 2 kister ud af 3. Ja. Så det kan jeg godt leve med. Jeg har 3 hvide A'er også. Ja, okay, jeg har en AK og en SMG. Der var en kiste mere. Så har jeg en shield og en slurp juice. Jeg har fuld shield og har lige fået en shield. Ja, jeg har 75. Please, lad der være en shotgun. Nej, der var en SMG mere. Så det fik jeg nok. Jeg vil gerne have en SMG. Jeg har 2. Jeg har lige fået en kiste mere til den 4 kiste. Sygt nok. Der var en dejlig busk. Hvad ellers? Har du ære? Nej, jeg har ikke nogen AR. Hvor mange AR har du? 1 nu. Jeg har droppet 2. Ej, ja. Sådan der. Jeg har også ekstra shield potion til dig. Ja. Jeg har 75 nu. Jeg vil bare gerne have en tactical shotgun, i stedet for en pump action. Jeg har kun fået en tactical. Ja, det er sådan, jeg vil have. Jamen, jeg vil også gerne have en shotgun. Nej, du må ikke have nogen. Det er kun mig, der skal have den. Okay, hvad skal jeg droppe på den her? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Du trykker X. Har jeg droppet alle mine 3 jæger også. Hvorfor? Jeg lige fandt en sniper, jeg har min busk og min shield og det.
Jeg kommer her, kom og hjælper herover dig til lidt. mig, så får du det shield. Jeg skal lige smide et våben, som jeg ikke kan bruge til en skid. Jeg har det shield til dig her. Har du fundet en af de AR'er, jeg har smidt? Ja. Vil du have sådan en SMG? Nej, det er sgu lige meget. Skal du ikke have nogen SMG heals? Nej, ikke lige ved. Jeg overvejer på... Eller jo, jeg popper bare min til Nej. Jeg venter med min busk. Har du ikke et eller andet? Har du ikke lige smidt noget, så du havde plads til den? Nej, jeg har min AR, min grønne AK, min grønne tactical shotgun. Hvad skal du bruge AK til? Det er et lortevåben. Min lille sniper. AK'en, det er et lortevåben. Jeg har kun lige fået 2 kills med den, men det er stadig et lortevåben. Ja. Den er kun god, hvis folk står helt stille. Vi har venner i fængslet. Fedt, mand. Jeg vil altså hellere have fjender i fængslet. Ja. Er du med? Ja, jeg bare løbet den anden vej op. Nej, så falder jeg ned, ikke også? Selvfølgelig skal jeg falde ned lige der. Da. I skrider for fængslet, så jeg gider ikke engang gøre. Fuck, jeg er nederen, mand. Jeg bygger op over en bakke, som jeg kunne gå udenom lige så hurtigt. Jeg løber hen til Fatsus Fields. Okay. Er den taget, den kiste? Det ved jeg et. Ej, så fuck fast jeg fyldes. Og så er der hele taget, eller hvad? Ej, jeg skal lige hen til juletræet og tjekke, om der er noget der. Det var fordi, vi har ikke haft nogen friends derhen. Jeg tror sikkert, der er fucking mange enemies her. Jeg skal bare hen til juletræet og tjekke, om der er kister. Jeg har fundet en pump shotgun her, hvis der. Men jeg har allerede en pump. Altså. Ja, der er stadig kister herinde. Der er 2. Har der overhovedet været nogen derhenne, mon? Nej, men der bliver skudt med sniper, jeg ved ikke, om det er efter mig. Der kommer nu. Jeg skal bare lige smadre det træ, det er færdigt. Der var min endnu en sniper. Vil du have en Jeg vil gerne have en sniper, ja. Det er helt rigtigt. Der ligger en sniper til dig. Hold lige øje, at der ikke er nogen andre, der tager den. Hvor ligger den henne? Ved juletræet? Ja. Det er auto. Oha, I love it, I love it. Så har du bold action, så har jeg auto, eller hvad? Hva? Så har du en bold action sniper, eller hvad? Ja. Er det den lille af, der ligger derhen til mig? Yes. Der er folk, der er døde henne, der er medkit af det. Her, det kan vi godt bruge noget af. Jeg ved ikke, om jeg skal smide noget for det. Har du plads til det? Der har et eller andet, du vil smide for det? Ja, jeg har masser, jeg vil smide for det. Okay. Jeg vil bare gerne have en tactical shotgun. Det ligger der ikke, tror jeg. Nope. Det gør der nemlig bare ikke. Sådan noget B-lort. Fuck mig. Løb lang. Ja, vi skal en del. Vi skal i hvert fald forbi Salty Springs, så vi har en ven herovre dernede. Hvor fanden ser du ham, mand? Det er fordi, jeg er tættere på, end du er. Han er 33 nordvest. Nå, der. Okay, der er mere end en derhen for at hjælpe dem. Har du taget den kiste? My friend! You won't believe what I just found.
a blue sniper. Fyr. Kig hvad jeg fandt. Ja, værsgo. Fyr, se der. Der er to. Jeg kan, der er en, der har været oppe og åbnet den der kiste der. Efterladt en shield og en sniper. Jeg må have næsten ren legendary. Mm. Jeg har faktisk set en YouTuber, der havde ren legendary. Alt det var guld nede i hans inventory. Også hans pickaxe. Jeg sagde, nej, pøde, flot mand. Kan man jo. Jeg vil sige til dig, at du aldrig ville kunne få ren legendary. Det er fordi, din pickaxe ikke er legendary. Og det er derfor, jeg gerne vil have ren blå, fordi min pickaxe er blå. Er din pickaxe blå? Mm. Jeg købte den. Den er rare. Så burde man jo sådan set også kunne få en legendary pickaxe. Ja. Nok bare ikke så tit med fanden. Ja, kan købe den. Nej, det tror jeg så også, at du kan have ret i. Jeg tror, vi skal være ret hurtige til at løbe. Bare stille. Vi skal være hurtige. Vi skal være rigtig hurtige. It's right behind us. Run for it. Run forest. Og hvad, vi skal bare lige hen til de her fire træ her, der står foran os. Så vinde. Kom så. Jeg når det ikke. Jo, du gør. Du når det lige præcis ligesom mig. Go for it. Hvad så, du når det lige. Jeg kan høre, der er masser af skud lige her. Hvad fanden sker der? Der er vel fjender. Eller som jeg kalder dem, bøser. Ja, vi looter lige nogle mere sten. Okay, de har haft bygget baser og pisse lort, men de har ikke taget armorboxen. Så er man jo dog. Ej, jeg tror faktisk, vi vinder den her. Der har jeg det på fornemmelsen. Hvor er jeg faktisk ikke. 25-7. Det kan være, det er en eller anden fucking alien i YouTube, der bare sidder og klar til at flygte. De bare har en huske, så bare kan snipe os en af dagen. Hvorfor tror du, jeg satte mig herop nu? Rasmus. Okay, jeg kommer. Er du inde i cirklen? Nej, ikke helt. Nu er jeg. Er det dig, der skyder? Hey, jeg ved, hvor de andre er. Hvor? De er nord. 345. Og der er en jump pad heroppe. Skal vi ikke bare angribe dem? Du vil bare gå ned, mand. Jeg lige kommer op til den der bak, hvor du var. Hvordan er der jump pad hen der? Hvor er de så hen? De er lige derhen. Jeg knockede en der. Hvor fuck er det henne, mand? Kig, hvor jeg flyver hen. Ah, der. Jeg knockede en hoppe. En til knocked. Jeg er også knocked en. Tag den ud, swap den ud. En bolt action mere. Slap af. Hallo, har du nogen raketter? Hvad? Har du nogen raketter? Ja. Så tror jeg nu nok. Bare en lille smule. Fedt nok, jeg vil gerne have nogen. Jeg har lige givet dig. Hvor? Nej, fuck, det var ikke dig, der fik den. Det var en eller anden. Nej, løb. Cirkel.
der døde han endelig ham, som jeg nakkede. Han havde fucking gemt sig ham, jeg nokkede derhenne. Svans. Jeg ser dem. Hvor er de henne? Over til venstre. Også. Og ja, de bliver bare knæppet. Job's done. And that's how you fucking win a 50 versus 50. Well, I'm still gonna send it. Åh, det gik da meget rart, hva'? Men jeg er nødt til at få nogle SMG kills, så jeg er nødt kun at få et shotgun kill. Nå. Lad os se på det. Du skal ikke skyde på mig da. Nej, du skal fandme ikke skyde på mig da. Jeg siger, du kan ikke engang ramme mig. Du kan ikke ramme en lort, om sådan en lå på dig, mand. Hvad siger vi? Det store bjerg lige foran os? Ja. Og så går vi Greasy Grove. Du bliver Greasy bagefter? Okay. Da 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 da. Hvordan kan du være så langt nede? Fordi jeg har et par småtricks, du ikke nu. Håndteret. Hvad? Sikkert. Er der andre, der lader mig? Nej. Jeg har bare begyndt at loot de her træer, der er herude. Jeg har noget til dig. Kæft, der er noget humor, man. Jeg fik ikke andet. Jeg fik den og en ære. Ja, okay. Hey, vi skal det her. Der er en her. Han er knocked. Nej, kom, vi dræber ham med pickaxe. Prøv at vente, prøv at vente. Vi danser først. Vi danser først. Ja, okay. Nå, lad os lige gå ned til det der hus, der er hernede. Ja, der har vi en teammate. Wow, hvor er det noget? Nå, jeg vil gerne derhen. Der er et hus herovre også. Hvor vil du gerne hen? Kan du se lige foran os her? Det næste bjerg, der er lige nordøst for os. Ja. Der plejer at stå to. Nej, der plejer at stå to eller tre kister oven på toppen. Hvordan kommer vi så derhen? Vi løber. Så vi skal alligevel næsten i den retning. Du lige løbe forbi en kisme, mand. Er det? Ja. Nå, den var ikke vigtig nok. Nu har jeg taget den. Hvad var der i den? En AK og nogle granater. Ja, så er det lige meget. Du vil ikke have en AK? Nej. Det er et lortevåben, jeg kan ikke lide det. Der plejer også at være en kisme på den bil der. Det er der ikke. Men vi skal bruge okay mange materialer for at komme helt op på toppen. Hvor meget har du? Hvor meget har du? Jeg har 153, 3 og 17 jern. Jeg
Jeg har 200 og et eller andet 3. 280 3 og så 30 jern. Selvfølgelig. Vi har en time efter at løbe efter, så vi skal have kisten varm. Jeg har ikke mere at bygge med. Nej! Oh my god. Så har der allerede været en heroppe, mand. Nej, der kan være sådan en lille hytte hernede. Hvis der er en AR eller en shotgun, vil jeg have den. Åh, der var en AR, tak for det. Den vil jeg have. Har du ikke allerede en? Nej. Kræftede med fandme for langsomt, det der er du. Hvad laver de? Jeg løber hen til pladsen park. Jeg løber loot lake. Okay, jeg løber loot lake med dig. Okay, hvem skyder granater? Jeg tror det er vores venner der, der er dumme i hovedet. Nej, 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 jeg bliver knippet, jeg bliver knippet. Hvad? De rusher os over det hele bagfra. Jeg bliver vandet. Jeg er næsten nede. Løb! Jeg er nede. Ah, no fucking care om du er nede, eller hvad du er, mand. Fuck mange. Jeg bliver herude for at få dem til at bruge skud. Jeg bruger fucking mange skud på mig. Der er en lige foran dig. Bare lad mig dø, jeg dør nu, tag min våben, kom. Jeg dør nu, tag min våben. Lad være med heal mig, Det gør jeg heller ikke, det er ham. Så, tag min våben hurtigt. Tag nu det fucking AR, mand. Hvorfor kan jeg ikke tage den? Jeg står for tæt på. Fucking hud. Fucking svans, mand, din fucking luder, mand. Fuck, laver han, mand? Så står han for tæt på, og så går han lidt væk, så tager den selv, mand. Jeg står med en pistol uden skud i, mand. Fucking hund, mand. Hvad laver han? Jeg finder ud, hvor du bor, så dræber jeg dig, mand. Kan du fatte det, eller hvad? Jeg bliver sindssyg over sådan noget der, mand. Også fuck nederen, de bare var sådan en person, der tog mig i ryggen. Hvorfor bygger du ikke bare? Build jeg some ikke fucking det. Cover. Jeg blev bare headshotet, men så. Jeg så dig, du hoppede lidt rundt derude, mens de skød, før du var nede. Jeg nåede lige at se sådan to skud, og så var nede. Jeg skal være nede af en type nu. Hvorfor? Fordi jeg byggede op rundt omkring det der hus der. Kom, mushmark. Ja, der gik det faktisk godt sidst. Ja. Der vandt vi. En. To. Tre, fire og fem.
Der er kun en kiste herovre nu. Der er ikke nogen her. Og en. Gider du godt dø med dig, din fucking idiot nu. Du skal ikke slå på mig, kan du forstå det? Så dør du selv nu. Og der var to kister. Oh yes honey, yes, my lover. Goodbye my lover. Nu er de andre færdige. Jeg har fået en lille skar. Oh. Jo. Lukker suse. Så vil du have en AK? Nej tak. Den er også kun grå. Jeg ser en lige foran mig. Ja, der er to, jeg er nede. Fuck, jeg havde ikke set ham der. Jeg kommer jeg nu. Jeg kan bruge alle dine kugler, mand. Ja, jeg er færdig nu. Fuck. Hvad satan? Altså, det er retaliation, det her andet hævn. Der er en lige foran dig til højre. Det ved jeg godt. Der er også en lige der til venstre. Du er omringen. Til venstre. Der var også en til højre. Au! Der var ikke så meget at gøre der. Hop ned i vandet og gem dig. Det havde jeg også tænkt mig. Hvordan kan han se mig hele tiden? Ja, så altså fik han den, mand. Det var lidt fishy, det der. Ja, det synes jeg også. Jeg synes lidt, det lignede noget wallhack. Mm. Okay, ham jeg sidder og kigger på, han lige gået for en kiste. What? What, hvad? Ja, jeg troede, du var kommet ud, synes vi kunne komme videre. Men jeg er nødt til at få et kill med min skar. Åh, det er lækkert våben. Hvor mange? Et. Det lyder som om du ser 8 og bare sådan, hvad? Ja, ja, altså, du ved godt, hver skud går, så er der lige et kill der. Tak, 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 tak. Det er ikke for sjov, vel? Det er jo, pros, du spiller med, ikke også? Ja. Nå, skal vi allerede nu fastslå et sted, hvor vi gerne vil lande? Bare følg den blå marker, så kommer du derhen. Følg den røde marker, så kommer du derhen. Åh, det var sgu egentlig meget godt sat af mig, hva'? Jeg hopper derhen. Så tager du det store bjerg lige under os. Så tager jeg det her hen med alle træerne på toppen, hvis jeg kan finde det nogen steder. Okay, der er mange, der lander med mig, bare lige så ud.
Så håber jeg bare, at jeg får en sniper herovre, så kan jeg stå og snipe derhen. Wait, der er allerede to eller sådan noget, der lander hos mig. Så er der ikke nogen fucking kyst. Jeg er færdig, jeg løber. Bare stik af, det er fint nok. Nej, jeg har en teammate her. Ja, hvor mange våben har I? Jeg ved ikke, han har et eller sådan noget, han dør nu. Hold din kæft. Okay, der er ikke noget. Fucking pistolpis, mand. Han faldt mig ikke. Vi har en ven over i Pleasant Park. Okay, mate, jeg bliver nødt til smut. Hvorfor? Fordi min mor henter mig nu. Okay. Ja. Hey. User disconnected from your channel.